mange klokken slår 13, så tiden går. Gæt i gang med en lille ven, hvor vi nu skal hen til julebal, i Nisseland. På med banden, så suser vi afsted. Nej, vent nu lidt. Du sjove lille nissemand, hele en lille fatten, hvor den er hen. For alle vejen strømmer den glade nisseflok. Jeg tror, at jeg drømmer. Nej, det er rigtigt nok. Kan du lige godt huske lidt af sangen? I nat Vi skal til julebal i Nisseland. Der har vi haft det. Ja. Men så er der er så mange folk, der ikke vil tro, der er nisser til. Gæt, hvad jeg fortæller dem, når jeg kommer hjem. I nat var jeg til julebal i Nisseland. og vi lavede En masse nisseskæg. De lavede en masse nisseskæg. Jeg har ikke noget skæg, og hun er en nisse. Det er rigtigt. Det er lidt mærkeligt. Hun har måske ikke lavet nok nisseskæg. Måske er hun ikke en nissefar. Det kan også være. Det er ikke så tit, kvinder har skæg.